enighed. Og gode tidlig morgen til alle sammen. Det er jo gået hen og blevet mørkt nu, fordi nu er det jo efterår. Så er mørket der, og bladene er faldet af træerne og alt det der, som vi har kendt til. Enighed. Der er jo mange steder, hvor man er nødsaget til at komme til enighed. For ligesom at få tingene til at virke, for ligesom at der er harmoni, for ligesom at det svinger godt, og det er positivt. Og der er jo flere områder, hvor man er nødsaget til at virkelig gøre en indsats og lægge sig i selen for det. Hvor man virkelig er nødsaget til at lægge sig i selen for det. Og så finde frem til løsningerne rimelig hurtigt, fordi at der har været en masse her i september, som slet ikke har virket, og det er jo så fortsat lidt ud over. Og så er der andre ting, som ikke har virket i årevis, og som så skal til at virke, og det skal til at fungere, og der er ting, der skal ændres til det bedre. Jeps. Et eksempel er jo, at nogle af de ting, som er inde på serviceområdet for eksempel, i forhold til at servicere, der vil jeg nok mene det smedemæssige, det mekaniske, hvad angår cykler, at der kommer vi nok til at se noget positivt. Der kommer vi nok til at se, at nogen de ligesom finder enighed, og at det bliver positivt for dem, som ikke helt har vidst eller har for meget om ørerne, og på den ene eller på den anden måde ikke har kunne tage en beslutning. Eller det har været, at der har været for mange, som har siddet og skulle tage beslutningerne, så er der ikke blevet taget nogen beslutning. Der er ikke kommet til nogen enighed. Og så har problematikken jo så været, at de ting, som de så har haft, som ligesom skulle serviceres, de er begyndt at forfalde. Ret voldsomt. Men det er positivt, og det bliver jo super godt at se, at det kommer til at svinge ordentligt. Den anden ting, det er jo så Københavns Universitet, som jeg ved ikke, om man kan sige ideologi, eller om man kan sige filosofi, eller nogle af de her, det var måske bare nogle lette ord, fordi ellers så bliver det sådan noget, jeg skulle lige til at sige overlatinske ord, meget pæfint, eller hvad det hedder. Men der tror jeg også, de er nødsaget til at ligesom at se i helheden af, hvilket behov er der, og hvor mange af dem, som arbejder og studerer det ene og det andet, og folk, som kommer udenlandsfra. Hvor meget vigtigt er det ikke også, at de begynder ligesom at tage cykelkulturen lidt mere til sig, i form af, at der så er nogen, der kan køre dem her rundt. Det kan godt være, at man kan sige, første spadestik til det ikke lige var det, man havde forventet i forhold til deres måde at tænke på eller have en filosofi. Men at det kan nå at komme. Det kan sagtens nå at komme. Altså, der er jo et pænt stykke tid til jul, ikke? Ej. Men hvis man er lidt frisk, og hvis man tænker lidt hurtigt, og hvis man ser på, hvor stort Københavns Universitet er, og hvor mange campus der er efterhånden, så tror jeg sagtens, man kunne nå til en enighed. Og så tror jeg, at dem, som allerede har lagt et forslag om, hvad der kunne gøres, det tror jeg meget nemt let og godt, man kunne finde nogle penge til, fordi det kan godt være, at de mener og synes, at behovet ikke lige er der.
Og sådan er det jo tit og oftest også med dem, som sidder på et eller andet kontor med et stykke papir. Jeg skal ikke kunne sige, om det er lamineret, og så sidder og afkrydser, man aldrig nogensinde har været i området. Så de ved jo ikke helt, jamen, hvad er behovet, hvordan er den gængse gang, og hvordan er det ligesom frem og tilbage. Og det sjove det hele, det er jo, at København er blevet mere og mere cyklisme, kan man sige. Det er jo cykelkultur, så det basker. Og derfor så undrer det mig, at man så vil bruge diesel-benzinbiler for at fragte forskellige rundt. Det er noget rigtig gak. Men en anden ting, som jeg synes ville være positivt og godt, det var jo, at det kunne godt være, at der var nogen, som ligesom sagde, jamen ved du hvad, kan vi ikke lige køre en tur i dag eller noget, fordi at jeg vil godt lige have brug for at komme ud i Frederiksberg have, bare lige en times tid eller noget. Lige at kigge på noget grønt, eller botanisk have, eller hvad det måtte være. Så kan man sige, jo, så tager vi der, ikke? Og grunden til, at jeg siger det er fordi, at jeg selv har haft oplevelse. Nu har jeg kørt med en del ældre mennesker efterhånden, i de her Christiania rickshaws, hvis I kender dem. Og jeg kan godt ligesom linke det her sammen, og så have den her, hvis man forestiller sig, at man har siddet inden måske en hel uge, også fordi man er ældre, så tingene går måske lidt langsommere. Og så det at komme ud, det giver bare et boost. Altså det virkelig, man kan mærke, de er glade, og nej, du ved ikke, og det var jo alle de der oplevelser, de havde fået, men også den der ro og stilhed. At man har været ude i trafikken, hvor der var meget støj og alarm, og så kommer man lige ind et sted, hvor der bare så der fred og ro. Og det, hvor der er natur og fugle og sådan nogle ting, det er de godt af. Og det har andre mennesker også, andre mennesker, som er her, som studerer og som underviser og sådan noget, de har også brug for det en gang imellem. Det er godt blive lidt trivielt, bare lige at skal hoppe i Fælleparken for eksempel. Fordi der er jo en masse andre, som også har søgt dertil, ikke? Hvis ikke lige der er en masse, der løber rundt derovre, fordi de afholder det ene efter det andet halvmarathon. Men i hvert tilfælde, jeg tror på, at man finder ud af, at det nok er en god idé, og at man så siger, hvad der hvad, vi skal da lige have et par stykker af dem der til at starte med. Og så er der jo allerede en, som kan lære sig op i det, hvis det er det. Det synes jeg, man skulle gøre. Og så også, hvis de får gæster, det er jo tit og ofte, så kommer der jo udlandske forskere eller et eller andet. Det vil da være en fin ting at kunne køre dem rundt, mand. Det vil de eddermame blive glade på at se København fra en helt anden vinkel. Og komme ind steder, hvor man, altså, der kan man jo ikke komme ind med bil. Det vil de have meget mere af. Så vil de sikkert synes, Denmark, it's very much better. And the cycle culture, oh, it's so nice. Og så videre, ikke? Det kunne man ligesom forestille sig, at det vil være det. Men det er selvfølgelig op til dem. Jeg skal ikke kunne sige det. Jeg håber bare på, at gnisten den er derude. Jeg håber på, at man ligesom siger, jo, må der være, det gør vi. Det er en god idé. Og den anden ting, det er jo så det med enighed. At komme til denne her enighed og ligesom have en forståelse for, at der er altså nogle ting, som skal ændres til det bedre. Fordi det har været for meget josk og for meget ikke fungerende, hvor det så nu er nødsaget til at være fungerende. Jeg skal ikke kunne sige, om der også kommer nogle restriktioner på nogle områder, hvor man måske har haft lidt for meget fest og farver. Det kunne godt tænkes. Det gør jo heller ikke noget. Så det var alt for nu med den her lille video på en meget tidlig morgen, og det var mørkt om morgenen. Så jeg vil lige huske at sige til dig, at du stod op, så husk at tage din CBD-olie, din CBD-past og alt det andet gode. Sidst men ikke mindst, pas på dig. Hej.